alle de blocks, vi løber på i Minecraft, bliver til de blocks, vi holder i Minecraft. Det lyder måske en lille smule forvirrende, men det er sindssygt, sindssygt sjovt. Shadys og jeg skal i samarbejde prøve at se, om vi kan klare Enderdrag med den her vanvittige challenge. Og jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men vi må simpelthen prøve at se, om vi kan. Men inden vi lige starter, skal jeg altså lige sige, at hvis du ikke har fået dine julegaver endnu, så kan man altså stadigvæk godt nå det inde på min merchandise hjemmeside. Det er simpelthen sidste dag i dag, at man kan bestille noget fra min merchandise hjemmeside, hvis man vil nå at have det inden juleaften. Vi har altså 1-2 dages levering, så skynd dig ind på linket lige ned i beskrivelsen og tjek mit merchandise ud i hvert fald. Det vil jeg i hvert fald bare lige sige, have så jeg reklame for mig selv, og lad os så komme i gang med den her video. Har du slået den til? Hvad sker der? Vi skal sige over. Sådan der. Oh my god! Du har slået den til! Shadys, du bliver nødt til at sige, hvad der er, du har slået til. Altså, det har slået til lige nu. Det er faktisk så alt, hvad vi har i hånden, det er det, du dropper på jorden. Så lige nu, prøv at holde en bøf i hånden. Kan du se, det kommer op under dig egentlig? Når du holder en bøf i hånden, så kommer der bøffer. Hvad? Ja. Nå! Oh my god, hvor smart! Det er faktisk virkelig godt. Det er jo ting jo. Sådan der. Ja, jeg nåede at smadre sådan et træ her. Nå, jeg vil få bare uendelig mad. Vi skal passe meget på nu. Okay, så det vi laver, Shadys, det er, at det vi holder i hånden, det bliver blokken under os til. Ja. Ja, så når vi løber, og jeg har... Oh my god! Prøv at se wood! Oh, wood var nice! Ja, ja. Så kan man bare smadre en masse wood. Det er jo genialt, det her. Okay. Overvej, når vi skal mine. Men vi skal passe på bedrock. Hvis vi ikke holder noget i hånden, når vi kommer ned til bedrock. Nå ja, hvis vi ikke holder noget i hånden, kan man hoppe? Kan man gøre Kan du placere... Okay, du kan bare placere blok sådan. Ja, man kan godt placere det. Det kan man godt. Okay, men ja, vi skal virkelig passe på, når vi kommer ned til bedrock. Hvis vi ikke holder noget i hånden, så bliver det bare til ingenting. Prøv at se, nu holder jeg ikke noget i hånden, og så fjerner bloksene så bare, fordi jeg ikke har noget. Så det gælder om at holde noget. Og det skal være en blok helst, fordi hvis det er item, så bliver det stadigvæk til ingenting, men så dropper der noget. Så, okay. Eller netherite. Åh ja. Og hvis vi får sådan en blok af diamanter eller sådan noget. Men hvordan får vi... jeg laver lige et crafting table. Det tror jeg er en god idé. Og du har også lavet. Jamen, altså, der er ingen grund til at hvad kan man sige, man kan bare gøre sådan her. Så, jeg har lavet en masse, værsgo. Sådan, yes. Nå ja, men det er ikke tænkt over. Så du må ikke engang placere det ned. Nå, prøv lige at se her, David. Men når vi kigger ikke, så sætter økser. Værsgo. Oh my god, nå ja, genialt. Okay, kan du ikke lige lave lidt af det hele? Så kan jeg bare samle op. Værsgo, der er lidt pickaxes her. Tak. Det er måske lidt for mange, men det går nok. Og vi kommer jo til at rydde op i vores inventory hele tiden igennem den her video. Det tror jeg virkelig også. Okay, jeg smadrer noget sten, og så gør jeg det her, at jeg... nej, det kan vi jo ikke. Bare sørg for at have en af hver blok på dig. Ja. Så er det lige meget med at hugge resten. True. Nej, jo, man bliver da stadigvæk nødt til at hugge bloksene. Ja, men altså sådan, hvis vi skal ned og mine eller noget, så behøver du ikke tænke over at have mega meget træ med dig, fordi vi kan bare tage en blok. Ja, det er rigtigt nok. Det er rigtigt. Altså, vi behøver faktisk ikke rigtig at hugge særlig meget træ eller noget som helst. Vi kan bare... nej. Og hvis vi gerne vil ned i mine, vi behøver ikke mine nedad. Vi kan bare løbe frem og tilbage. Se! Ui! Hov! Nej! Der er et skelet hernede. Der er et skelet. Jeg har gentaget. Okay, jeg har den. Sådan der. Super. Okay. Ej, vent lige lidt. Oh my god, jeg planter blomster nede i en mine. Jeg holder bare en blomst i hånden. Det her, det er jo ikke særlig OP. Vent lidt. Hvad? Hver gang, at vi sådan... hvis vores tools broke, ikke? Ja. Så når vi får nye tools til at gå på ting, så er de også broket. Ej! Det er et problem. Du blokerer jo bare tingene. Så hvis vi får en mega broke i diamantgear, så kan vi ikke engang bruge det. Det er rigtigt nok. Men teknisk set, så kan vi jo blive ved med at bare have en god pickaxe i hånden, og så lige duplikere den, og så bruge de dårlige. Oh ja. Ja, hvis vi hele tiden har en god pickaxe i hånden, så er det ikke noget problem. Jeg tror heller ikke, vi kommer til at mine så meget, at vi får smadret sådan en diamond tool og sådan noget. Nu tager jeg altså ned i bunden her. Nu vil jeg gerne ned. Jeg skal have nogle gode ting, og vi skal lige have nogle diamonds til at starte med måske. Skal vi egentlig prøve at gå efter, om vi kan klare enderdragen eller sådan noget? Ja. Okay. Det var faktisk en god idé. Ja. Godt. Okay, jeg får lige duplikeret sindssygt mange pickaxes her. Jeg håber ikke, der er lava hernede. Men hvis der er lava, så tager jeg jo bare min cobblestone i hånden, og så går jeg med dem. Ja. Så kan jeg bare gå oven på lava. Okay. Kom så. Vent, jeg var der sten. Jeg skal passe på, at jeg ikke lige pludselig kommer ned til bedrock. Jeg er på lag 11 ja. Okay, det er lidt et problem, fordi du kan ikke gå sådan hen af siden. Eller du kan ikke strip mine, kan man det? Kan man det ikke? Jo, man kan godt strip mine. Det er bare lidt forvirrende. Men der er ikke rigtig nogen, altså der er ikke nogen miner hernede, hvor jeg er. Jeg er kommet helt ned i bunden nu. Okay, og måske vent lige lidt. Okay, 2 sekunder. Jeg laver et crafting table, og så crafter jeg... Nu skal jeg se her.
Jamen, der er virkelig mange tools i min hånd lige nu. Det er helt sindssygt, det her jo. sådan der. Okay, fordi jeg har fundet iron, så kan jeg lige lave en iron pickaxe måske. Og min mission, det er at finde diamonds. Ja, okay. Skal vi gøre det? Det kan vi godt. Okay. Altså, hvad har du af ting lige nu egentlig? Jeg har en iron pickaxe om 3, 2, 1 nu. Jeg har fuld iron gear og iron pickaxe og iron skål. Hvad? Nej, iron økse. Hvordan har du fået det så hurtigt? Jeg har da bare smeltet en jern, og så bare duplikeret den. Men altså, det er jo... det er smart. Okay, Jeg skal lige bruge en ekstra iron pickaxe, så lad mig bare lige få den med. Jeg leder bare efter diamonds. Du har ikke nogen diamonds endnu, vel? Ej, dog ikke. Okay. Jamen, det er super. Jeg kan simpelthen ikke... Okay, 2 sekunder. Jeg skruer op for min lyd, så jeg kan høre, om der er mine i nærheden. Der er en mine i nærheden. Det er ret... Hvad nu? Jeg vil være dø! Nej. Jeg har lavet en iron pickaxe. Jeg døde! Nej! Jeg er død. Nej! Jeg døde! Hvad? Jeg troede... Okay, jeg holdt en blok i hånden, ikke? Og så hoppede jeg ned i lava. Jeg skal bare lige teste. Og så døde jeg. Så... jeg skal altså også lige have noget iron gear og sådan noget der. Men jeg skal stadigvæk ned og finde diamonds. Det er altså min mission. Tror du kan... du skal jo bare finde en obsidian. Basically. Nå, ja. Hæ? Prøv at se! Hvordan skal jeg få obsidian? Prøv at se bag dig! What? Vent, der... Ja! What? What for nice? Der er ulve, der har jagtet et skelet hernede. Okay, det er fedt. Det er cool. Okay, jeg gør lige sådan her, og der. Okay, jeg laver gear nu. Ja. Der, og... Jeg bygger lige op. Der. Ja. Alright. Det er også hvad var det, ovenpå. Jeg skulle finde? Jeg skulle bare finde obsidian. Ja, du skal have obsidian. Men jeg har jo ingen diamond pickaxe. Nej, men hvis du bare finder det, så... Så skal jeg nok skaffe dig en diamond pickaxe. Det er det, vi gør. Okay. Okay. Men jeg skal jo have mange diamonds, skal jeg ikke? Nå nej, jeg skal jo bare have en, og så skal jeg op til dig igen. En okay. Diamond pickaxe, og så er det op igen. Jeg løber bare rundt heroppe, jeg har der bare iron blocks overalt. Men Janis, kan du ikke lave en vandspand til mig? Fordi jeg er helt nede i mine... Jeg har vandspand med. Og kan du så ikke sætte vand der, hvor jeg er nede i sådan et hul? Lige der, hvor vi var. Lige jeg kommer ned til dig. Jeg kommer bare ned til dig igen, fordi så kan vi bare finde dig dernede. Jamen jeg er helt nede lige nu. Ja, jeg ved ikke rigtig, om jeg kan finde dig. Jo, jeg er bare hoppet ned i et hul. Pas på, du ikke falder ned i det, så dør du. Tror jeg. Der er ret langt ned. Jeg har en vandspand. Okay, super. Jeg kan ikke finde hullet, vi hopper ned i. Hvad? Nå, der. Ja. Fandt det. Bum. Men hvad sker der, hvis man holder... Nej, nu har jeg så ikke nogen blocks. Oh my god. Hvis jeg har en vandspand i hånden og går rundt, ikke? Ja. Så spawner den bare vand overalt. Mener du det? Ja. Hvad sker der, hvis jeg miner, og jeg har en... okay, ikke noget. Det er fordi, der er jo den der, den anden hotbar. Hvor miner du ned? Ja, jeg ved godt, jeg miner sådan lidt... Nej, vent, hvor er du hen? Nå, hvor er du her? Nå, hvor er jeg miner ned? Altså, der er bare sådan en kæmpe hul. Et eller andet sted. Jeg er på vej nedad. Jeg tror godt, du kan finde det. Nej, jeg er på vej nedad nu. Okay, super. Jeg føler ikke vand dernede. Men diamonds er altså lidt svære at finde, synes jeg. Især når man skal sådan tage højde for det der med, at det man går om på, det bliver... Ja, til luft. Eller til pickaxe. Okay, jeg har fundet mine. Okay. Men du er ikke her? Eller nej, du er derovre. Okay. Vi leder lige efter nogle diamonds, jo. Åh, Shadis. Hvad nu? Ved du, hvad vi skal have? Nej, hvad skal vi have? TNT. Nå, vent, vi kan bare duplikere TNT, og ja! Så kan vi bare dræbe raven med det. Ja, også det. Men vi kan også bringe hele verden i luften. Også det? Ja, det er det, vi gør. Vi skal, okay, bare én TNT. Springer hele verden. Diamonds! Seriøst? Yep. What? Bum! Okay, det gik lidt hurtigere end forventet. Jeg løber lige hele vejen tilbage her, og så kommer der lige en masse diamonds på vejen. Nej, hvad? Ej, Shadis. Jeg kunne have fundet diamonds meget før. Havde du gået forbi diamonds? Nej, jeg var ikke gået forbi det, men det... Altså, du ved, når jeg stripminer, så blokken under mig, bag mig, den bliver jo lavet om til... Jeg kommer næsten ned til bedrock! Hjælp! Ej, jeg har ikke nogen blocks. Jeg bliver angrebet. Nå, men i hvert fald, blokken under mig, den bliver jo minet, når jeg ligesom løber. Så, ja, det var derfor. Nå, du får lige en masse diamonds her, værsgo. Så. Ja. Værsgo. Tak skal du have. What? Bag dig! Bag dig! Shadis! Okay. Vi skal bruge den! Ja, jeg ved godt, vi skal nakke. Så det går efter dig. Vi fik gunpowder! Gjorde vi? Okay, det er bare op nu. Vi skal op. Hvad så? Prøv lige at komme herned. Ja. Og så prøv lige at se det her. Du har lavet den! Okay, vi skal lige passe lidt på.
Vi skal bare bruge én lighter. Og men du behøver, kan vi men se, du behøver ikke engang samle det op. Jo. Hvorfor ikke? Nå, nej, vi kan bare gå med det i hånden. Ja! Du skal bare have én. Tag lige én. Okay, jeg tager lige en. Der. Og der. Sådan der. Whee! Ja. Men vi kan også, vi kan bare mine med det her. Nå, ja. Når vi kommer ind til neder, så kan vi bare mine igennem ting. Okay, det er smart det her. Det er smart. Men det er også vi lidt mangler. Farligt. Skal vi prøve at tænde det? Vi mangler altså lige noget. Hvad så? Vi skal have en flint her. Jeg fik en flint. Har du fået en flint? Det er lige meget. Ja. Okay, du tænder det ikke der. Det tror jeg er ret farligt. Jeg tænder det her. Okay, så tror jeg, du skal lidt væk. Du tænder bare. Åh, nej. Okay. Oh my god. Nej, du er død! Janice! Hvordan døde jeg? Du var jo også tæt på, var du ikke? Hvor alle dine ting er herovre. Jeg kunne seriøst bare se TNT flyve ud over verden, og så fløj den bare lige over i hovedet på mig. Wow. Au. Oh, alle dine ting er herovre, by the way. Så, hvad? Alt vandet er bare væk. Er alt vandet væk? Ja. What? Vandet stopper bare herovre. Men det er også der, hvor vandet stopper sådan rigtigt. Men det giver... Oh, hvorfor er det ikke flyttet over? Ja, det ved jeg ikke. Nå, men du døde i hvert fald der. Men nu skal vi... Havde du obsidian? Ja, jeg har... Nej, det har jeg ikke. Åh, nej, fordi det kunne vi ikke samle op. Fik smadret. Så skal vi ned igen, du. Okay, er du klar? Ja. Let's go. Så. Så skal der explores. Okay, så er det simpelthen nu, og vi skal jo finde bare én ender pearl. Ej! Nej. Men vi har jo stadig obsidian. Vi har obsidian, og vi har også en flinten side. Okay, phew. Vi kan godt komme ud. Okay, godt nok. Super. Jeg gør bare lige sådan her. Sådan der. Så portalen den er her igen. Du skal bare... Men prøv lige at se det her, David. Ja. Vi skal lige teste det her. What? What? Vand i nether? Vent lige lidt. Oh my god. Men vi kan gå ned på... Kom, vi skal ned til lavaen. Hurtigt. Ja. Kan vi gå oven på lavaen så? Ja. Oh my god. Så skal vi bare herud af. Ej, okay. Janice! Det virkede overhovedet ikke. Hvorfor virker det ikke? Vi går jo ovenpå. Nå, det er fordi vi svømmer. Det virker, hvis vi shifter. Ja. Yeah. Oh my god. Fordi vi kan seriøst bare gå ud. What? Du kan bare, du kan lige det. Bare løb. Hvordan gør du det? Lige meget. Jeg speedbridger. Jeg skal nok finde et fortress, jeg tænker. Men se, det skal vi ikke bare vende tilbage, når vi har fundet et fortress? Jo, helt sikkert. Skal vi gøre det? Ja. Det gør vi. Janice! Hvad så? Jeg har fundet et fortress! What, hvor nice? Jeg har lige enderpøllet herovre, men nu mangler jeg bare lige... Jeg har fundet en blaze også. Okay. Jeg skal bare lige nakke en blaze. Altså, hvor var det, du var henne? Jamen, jeg er ved... Nu skal I se. Jeg er ved minus 245, og... Nej, sorry. 245, og så minus 286. Det er der, hvor jeg er. Ja. Okay, sådan der. Så. Og jeg har nakket... Enderpøl. Nej, ikke en enderpøl. Hvad snakker jeg om? Blaze! Sådan der. Okay. Så... Jeg har blaze rods nu. Nu skal vi sådan set bare tilbage. Jeg ved, jeg kommer nu. Ja, hvad? Hvad? Nej. Okay, du er her nu. Wow. Alright. Og der er en flinten steel her. Har du lige lagt den? Det må du ikke gøre. Ja. Okay. Vi er tilbage nu. Og nu skal vi jo egentlig bare have... Har du et blaze rod? Jeg har både blaze rod, og jeg har ender på. Okay. Ej, det var rart. Sådan helt åbent sted, det her. Oh, hvor nice. Vi skal bare lave det helt om til blaze powder, ikke også? Jo. Det kan du bare gøre. Sådan der. Værsgo, der er en masse blaze powder her. Boom. Boom. Nemt. Og... Så kan vi lige samle det op. What? Hvorfor kan jeg ikke det? Sådan der. Okay, nu har jeg rimelig meget. Der. Okay. Super. Det er super nemt. Ja. Alright. Og så, så kan jeg lave... Nu skal jeg ikke lave alle endpulsene op. Men jeg laver mange af dem om. Sådan der. Okay, jamen, jeg har en masse af enders. Jeg kaster en nu. Yes, det er den her vej. Alright, jamen shit, skal vi ikke bare finde strongholdet? Og så vender vi tilbage, når vi har gjort det. Lad os gøre det. Det er det, vi gør. Okay, jeg kaster en enderpearl her. Der. Hvad? Vent, det gik lige ned. Gik den lige ned? Jamen, den går nedad. Okay, vi er her nu. Okay, shit, så er det simpelthen bare ned. Bum, sådan her. Vi hopper bare. Ja. Det er den nemmeste. Og er der noget, vi skal bruge? Jeg kan gøre det med pile. Så får man mange pile jo. Nå ja. Tag pilene i hånden, så får du en masse af dem. Okay. Det er faktisk en rigtig god Men vi har fundet enden nu. Eller strongholdet. Så håber vi bare, at... så kan vi jo komme ind til sammen. Tænk, at vi har klaret Minecraft næsten. Damn. Det er på under en time, det her. Ja, det er. Det er virkelig gået stærkt. Okay, strongholdet skulle være lige her, eller hvad? Ender stronghold endnu? Hvad laver vi på? 33. Okay, der er en lang vej nu så.
Det kan ja, okay. Der er stadig muligheder. Der skal være. Vent, jeg har fundet et andet sted. Har du fundet det? Der var en grotte ind. Hæ? Der var en grotte ind i hvert fald, men... Altså, jeg ved ikke. Nej, der er ikke rigtig noget stronghold. What? Okay. Jeg er sådan lidt stuck. Men strongholdet skulle jo være her. Ja, jeg tror også, det er her. Det skal jeg har en idé. Hvad så? TNT. Nå! Bum. Og... Åh, det er måske et problem, når man er nede i en mine. Jeg ved, jeg har fundet det. Det er lige meget, det er lige meget. Hvad? Hvorhen? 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 Lige her. Kan du se min nametag? Den er lige over dig. Du kan lige op der. Lige op der. Og så kommer du op. Nå! Okay, super! Vi skal passe på, David. Nej, nej! Ikke lige skubbe ovenpå dem. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Oh my god. Okay, men... Sadies? Ja? Hvordan vil du hoppe ned i portalen, uden at stå ovenpå portalframesene? Se, det er lidt et problem. Ja, jeg nakker dem her. Bare pas på, at du ikke gør noget, der er tæt på. Du må kun placere dem der. Men vi skal nok lige finde en løsning, tænker jeg. Okay. Og vi kan gå ind under dem. Okay, vent lidt, vent lidt. Jeg spiser lige hurtigt nogle golden apples. Og... Kom herop. Sådan der. Jeg er klar. Okay, og hvad siger du så? Så ind under? På den anden side. På den anden side. Ja. Og ind her. Og så ind der. Okay. Og... Er du klar? 3, 2, 1. Ja, okay. Okay, vi gjorde det. Okay. Så yes. Ja. Har du noget ender på? Ja. Har du ikke det? Jo, pas på. Blok, jeg ved det godt, jeg ved det godt, jeg ved det godt. Men jeg har kun én ender på, Cedis. Hop herop til mig. Jeg kan bare give dig flere. Lige her. Her, der er mange flere. Åh, tak. Okay, skal lige have dem. Sådan. Super. Jeg var tæt på at falde ned der. Åh, det havde ikke været så godt. Okay, nå, så skal vi bare have nakket dem jo. Ja, og vi har jo buer nu, så det burde ikke være så svært igen. Det er ret godt, det her. Okay, jamen skal jeg bare starte med... jeg har en idé. Jeg fyrer bare en masse TNT. Du springer dem der. Jeg sætter en masse TNT herinde. Det er i orden. Der skal bare sættes en masse TNT. Jeg sætter bare sindssygt meget her rundt om. Så. Og så får vi nakket Enderdrawn med TNT. Tror du overhovedet, man kan det her? Jeg ved faktisk ikke, om den kan tage damage til TNT. Det burde den meget gerne, tror du ikke det? Altså, den tager damage til Singe. Ja, så burde den også tage en masse TNT, det tænker jeg da. Det burde den. Jeg sætter i hvert fald en masse. Jeg skyder bare. Ja, god idé. Okay, det er faktisk lidt spændende det her. Jeg har aldrig nogensinde nakket Enderdrawn med TNT før. Virkelig? Okay. Nej, jeg har aldrig nakket sådan her før. Den er der nede nu. Skal vi springe det? Er du klar? Ja, gør det. Jeg springer det. Løb væk, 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 væk. Det virker. Yes, den er allerede halvt nede. What? Okay. Den har stadig nogle af de der krystaller tilbage. Ja, ja, ja. Okay. Det ordner du. Jeg sætter en masse nyt TNT. Så. Kom nu. Lad mig nu ramme op. Der. Jeg er fuld gang her. Men der er en... ramt. Okay, super. Jeg ser, om den der er bare Enderman efter mig. Det var da irriterende. Og den liv ser flere steder fra. Jeg tror ikke, der er mere. Er der ikke flere? Jeg ved ikke, om der er flere krystaller. Tror okay. Jeg ikke. Så må du gerne bare begynde at skyde den. Hvis du kan. Er den allerede nede? Nej, den skød sådan en der afsted. Okay. Damn. Ej, hvor er de irriterende, de der Enderman. Jeg kigger jo ikke engang på dem. Nu må jeg simpelthen lige holde op. Jeg tror, det er fordi, de har taget skade af det der TNT, jeg har sprunget. Nå, det kunne faktisk godt være. Og så bliver de sure på mig. Ja, jeg begynder også at sætte TNT. Vi kan godt dræbe dem på næste hug, nemlig. Kan vi det? Ja, det tror jeg godt, vi kan. Okay. Super. Jeg smadrer lige det der TNT, så vi kan bygge op mod dem. Ja. Der. Fordi... Tror du ikke automatisk, det springer derop af? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg heller ikke. Det gør vi det bare lige. Er den snart dernede, egentlig? Jeg ved ikke, om den kommer herned, medmindre vi løber lidt væk. Det ved jeg heller ikke. Nu sætter vi altså bare en masse TNT. Ja. Der skal bare være sindssygt meget TNT, sådan så den dør. Ej, tænk, hvis vi dræber den nu. Så har det godt nok været nemt. Ja, det kunne være rart. Ja. Okay. Kom så, lille drage. Kom så. Vil han ikke ned og lege? Og du kan jo bare replace bedrocken. Ej, det skal vi nok ikke. Nej, det skal vi nok ikke. Det er noget. den kommer ned nu. Den kommer ned. Okay, spring det. Spring det. Er du klar? Spring det på den væk. Den er sprunget. Væk. Løb. Ah! Nej, okay. Jeg er ikke løbet til en hånd. Den dør. Kom nu. Ja! Vi gjorde det. Vi nakkede dragen, Cedis. Vanvittigt, mand. Woohoo! Let's go. Sindssygt. What, mand? Nå, jamen, Cedis. Det var alt for den her video. Det var super, super sjovt, det der. Hold nu op, mand. Okay. Skal vi lige hoppe op og vinde, egentlig? Ja,
Ja, skal vi lige gøre det? Skal vi lige have det rigtige win her? Bum. Bum. Sådan der. Let's go. We did it. I hvert fald, folkens, tusind tak, fordi I har set med på den her video. Det har været super, super sjovt i hvert fald. Husk at tjekke Shadys ud. Der er link nede i beskrivelsen i hvert fald. Og at subscribe til begge kanaler. Det kan være super, super fedt. Husk at smide et like også. Ah! Og så ses vi bare i den næste video. Hej!